Det, der sker den dag, det er sådan lidt en savnomsbunden dag, der er sindssygt koldt ind til benene. Men vi har udset en mark, som vi kører op til. Og vi når lige at gå lidt 10 minutter i kvarter, og så bliver vi sådan rimelig hurtigt enige om, at det er ikke særlig rart. Den lå ret højt, og det blæste helt vildt. Ikke? Det var bare mega koldt. Og det var fuld af græs, og så er det svært at søge. Lad os lige give den 20 minutter, en halv time eller noget. Og så går vi ned, og så går der ikke så lang tid, så står jeg med nogle bronze ting, og Jesper han er fløjet videre og ikke ud på marken. Og så får jeg ligesom kald. Magnus! Og så står du med det der vanvittige stykke guld. Okay, so right next to the other hole, just found this thing. This looks very amazing. Lige da jeg tager den her guldballon op af jorden, der tænker jeg, det er løgn. Altså jeg tænker, at det her det er guld, men er det rigtig guld? Altså det er så fuldstændig urealistisk. Det er sådan noget, man aldrig finder det der. Altså jeg tænker, at det er en julekugle eller noget. Altså, det giver bare ikke mening. Det er helt urealistisk, at vi skulle finde noget, der var så pænt og lavet af rigtig guld og være så gammelt. Så ringer du ikke til Eivind fra Skanderborg Museum, og så er der rimelig god stemning. Og vi får sådan rimelig hurtigt at vide efter det. Det skal bare graves ud der. Der ringer før jul der en ivrig detektormand og fortæller, at han nok har fundet noget spændende. Ja, det er Eivind. Og det er et helt unikt, utroligt sjældent fund. Vi har 1-2 stykker her fra ansvarsområdet, og så har vi et par fragmenter fra nogle andre. Men at finde sådan en helt fin en her, som er fuldstændig velbevaret. Der er ikke en bule i den. Det er meget sjældent. Fundene er jo meget interessante, fordi det meste af det er sådan hjemligt produceret, blandt andet guldballonen. Det vil sige, at vi er jo oppe i de her måske 200-300 efter Kristi. Når vi kigger på, hvad det er for nogle mennesker, der er begravet, og det er absolut højstatus mennesker, der ligger begravet her. Det har været en høvding, som har bestemt over, regeret over et lidt større landområde og sikkert haft flere landsbyer ligesom under sig. Og det kan vi simpelthen se på, at det er det her meget rige udstyr, der er med. Vi har stadigvæk det, vi kalder en jordfæstegrav, altså en helbegravelse. En person, der ikke er brændt derude. Når vi går ud og skal finde det her, eller finde ud af, hvad det er, der er fundet med metaldetektor, så kan man gøre det på lidt forskellige måder, men det man ofte gør, det er at lave en arkæologisk forundersøgelse. Og normalt så vil vi bare trække nogle søgegrøfte, rive mulden af ned til toppen af undergrunden, og så se alle de nedgravninger, der er i undergrundsfladen. Det, der så er lidt specielt, når det er detektorfund, det er, at så tager man ikke bare hele mulladet af én gang. Man tager det af i sådan lidt tynde lag, fordi så afsøger man for eksempel efter 5, 8, 10 cm igen med detektor, fordi så kan der komme nye udslag på detektoren. Og sådan gør man af 2-3 omgange, indtil man kommer ned til toppen af den gule undergrund. Altså det at være med til selve udgravningen, det var ret spændende. Det var også det var en dag, hvor der var mange overraskelser. Vi var stensikre på, at guldballonen der var en grav. Da vi så ligesom kommer ned og rundt om den, så er der bare ikke nogen grav overhovedet. Og det kan arkæologerne overhovedet ikke forstå. Så vi bliver sådan lidt sådan, okay, hvad sker der? Hvorfor er der ikke mere? Er det bare det, der var? Var det bare det, der var? Der var lidt trykket stemning. Bare sådan, en største frygt er jo bare sådan, at det var bare det, der var, og så ikke mere. Men så finder vi så heldigvis ud af, at det er sådan et depotfund, altså et skattefund. Og heldigvis så finder vi så også en anden kæmpestor grav. Ja, så lige i første omgang, så per erfaring, så kan man se, at der er det, vi kalder stenspor. Og når vi ser stenspor ned i den her flade, så er det sporene efter sten, der er pløjet op, og hvor det hul, hvor stenen har været, så er fyldt op med muldjord. Altså mørkere jord end undergrund. Og det er simpelthen over det hele her. Vi kan se begge sider her. Det kan typisk være, de sten kan typisk være sådan en stensat ramme omkring en jordfæstegrav. Men generelt at være derude de der dage for mig, altså, det var en fuldstændig fantasiverden.
Det var virkelig spændende. Ja, det er lidt en anden verden, man lige kommer med ind i der. Vi ved jo, at historien den kommer til at blive ved med at køre, fordi der kommer jo den anden grav op, som skal udgraves. Det jeg håber på, det er, at de finder noget nede i den der skat der, som de ikke lige har set før umiddelbart. Det er også klart. Altså, jeg håber, at de finder nogle ting, hvor de kan bruge det til at sige noget om, hold da kæft, her har vi en eller anden ny information. Altså, at de kan bruge det til at sætte det ind i en eller anden kontekst, hvor de før manglede noget information.